Så folkens, her er jeg igen, og i dag, der vil jeg spise kanel. Ja, det er rigtigt. Kanel. Og jeg har også vand, så jeg går derover. Bare så jeg ikke spytter på kameraet. Så jeg tager lige sådan en ting nu. Det sker her. Så vi ses om 3, 2, 1, no. Nå, det virkede ikke. 3, 2, 1, no. Nu er jeg her. Her har jeg teskeen. Og hvor jeg glæder mig til det her. Åh. 3, 2, 1, nu. Åh, det smager klart. Åh, det smager klart. Nå. Okay, det var dagens video. Vi ses en anden gang. Husk at smide en thumbs up, subscribe, kommenter. Vi ses.